det er Merete. Og jeg hedder Bo. Nu skal I høre her, den 3. og 4. januar, det er lige efter dampene på jeres nytårsbrænder har lagt sig. Der er der simpelthen en kæmpe åben hus her ved KG Camping. Og i den forbindelse, der kommer vi herud. Ja, og vi håber jo på at møde mange af jer, som allerede følger os i dag, og så håber vi selvfølgelig på at få en masse nye subscribere. Og nu er det sådan, at vi ved også noget for noget, for I gider jo ikke køre herud bare for at sige hej til os. Så vi er simpelthen gået i gang med at skaffe en masse præmier, fordi for at være med i vores konkurrence, der skal man enten være subscriber eller blive subscriber. Og Rete, du har da været i fuld gang med at skaffe alt muligt. Ja, der kommer jo en masse skønne udstillere, og der er mange af dem, der har allerede været rigtig gavmilde med nogle fantastiske præmier. Og vi kommer nærmere ind på senere i en One-video, hvad det er, vi har skravet sammen. Men i første omgang, så skal du sætte et kryds den 3. og 4. januar. Der er vi her ved KG Camping fra 10 til 16 begge dage.